så kommer jeg til at lave en vlog. Så ja, men vi er i Italien i dag, og I så jo også min pakke med mig video, og den håber jeg selvfølgelig også, I har set. Men ja, nu skal vi ned til poolen, og der vil jeg selvfølgelig også komme til at sådan, filme og så videre. Så ja, og vi er her sammen med Silje, som I nok kender. Hendes video, eller hendes kanal vil være linket ned under. Men ja, nu går vi til poolen. I would like to go there, at the back of the house, where a high school teacher caught us when making out. You and me, perfect strangers, but really not at the same time. Nothing can come between us, you and me, we're staying alive. Jeg har lige siddet her i lidt tid nu. Okay. Og jeg har ikke fået min lort til. Og grunden til, at jeg kan svare, okay, det ved jeg, hvorfor vi har ligget ved poolen næsten hele dagen. Og så har vi lige spist aftensmad nu, som jeg også så. Og lige nu sidder vi ved sådan en bar-agtig her ved receptionen og får internet, for det internettet virker lige her. Er det den her, jeg skal hente, eller hvad? Ah, der er fucking vips over. iMovie. Vi har fået sådan nogle armbånd her, der sådan gør, at, hvad hedder det, at, der, sådan, at mygstik, de, eller mygge, de ikke stikker os. Og så lugter de færdeligt. Er det den her, jeg skal hente, Silas? And we are sold brand. Hvad? Okay, er det den der, jeg skal hente? Og jeg har lige lagt et billede på Instagram, så I kan lige gå ind og tjekke det. Det er, hvor jeg står ved sådan nogle blomster eller sådan noget. Og vi har høst en mygstik over det hele, ikke også, Silje? Og vi skal være her til tirsdag, så der er en uge til cirka... Nej, der er faktisk en uge og tre dage. Jeg lige ved at hente min iMovie. Men ja, nu sidder vi bare her og får lidt internet, så... Ja. Hej! Okay. Nej, det er, ja. Fuck, vi er solbrændte. Okay, så i dag, så er det dag 2 her i Italien, og i dag skal vi til Grado by. Altså, jeg ved, vi bor i Grado, men vi skal ind til byen, så vi er ganske klar og sådan noget. Og så skal vi bare derhen og på stranden, og så tager vi til poolen, når vi kommer hjem og sådan noget. Så ja. Så tager vi vores kamera med i vandet. Ja. Fordi jeg fik nogle. Så ja. Se hendes video inde på hendes kanal. Hvad er det, du har fået på læber? Tyggegummi. Nå, til opfølger for dag, dig først. Jeg har sådan en Hugo Boss t-shirt på. Her er min klipklapper på. Og jeg har en nederdel på fra Only, tror jeg. Og så har hun den her på. Jeg har den her hvide trøje på fra Zalando. Min nunutaske, short fra Pieces og sko fra Birkenstock. Det kunne man ikke se. Brune nogen. Og nylak fra Essence. Elastik fra Envy, den er fra Pernille Køjden, og den er fra H&M, og den er fra en Instagram-side. Men ja, nu opdaterer vi, når vi kører derhen. Hej hej! Silje vil prøve, og jeg har lige snakket engelsk for første gang. Jeg sagde, can we try? Så hun er lige ved at prøve en trøje. Den der nu. Den er virkelig flot. Jeg elsker ved, fordi du så kan vi bruge den. Ah, der kommer dejlig luft. Jeg synes, den er flot. Pizza i dag. Til det her fantastiske sted. En strand og sådan noget. Ja! Jeg har min fødder nede her. Det er det. Hej. Den der. Mellow. Shhh.
skal vi hen til poolen. Så ja, og jeg har fået pusset min flamingo op endelig. Tog fucking lang tid, men ja. Jeg skal bare til poolen, så der kommer jeg selvfølgelig også med. Nu sidder vi her for internet, og vi var ude at bade sidst, jeg filmede. Og så har vi været på værelserne, og jeg har fået sovet og været i bad. Men det er sådan nemmest at filme, når der er noget, der er sådan spændende at filme. Men nu får vi noget internet her, og så spiser vi om en halv time. Så ja. Så har vi lige spist aftensmad, vi fik spaghetti, ting. Det kan man se på min trøje. Ja, hun spilte og Mads spilte. Men nu skal vi ned og have noget internet igen. For vi skal have internet. Og der er gratis wifi derovre, og det er der ikke på vores værelser. Så vi bruger bare nettet derovre. Nu har spaghetti kostet os over det hele. Så ja, og så skal vi lige få redigeret videoen. Og måske lægge den op. Så nu går vi ned og får internet. Og hun er også ved at vlogge. Vi nu! Og vi bruger sådan halvdelen af tiden sådan på wifi. Men det er også bare mega godt at have wifi. Vi gik den forkerte vej, Sille. Og så i morgen bliver der mega godt vejr. Jeg ved ikke, om jeg sådan skal lave sådan en 3-dages vlog, eller bare sådan skal lave 2 dage. Det ved jeg ikke. Det finder jeg lige ud af. Men nu går vi ned for wifi. Hej, hej! Nu er vi lige kommet, og hvad finder vi så ud af, at der ikke er strøm på min computer? Ja. Nu kan vi ikke redigere den her vlog, så... Nu ved vi ikke lige, hvad vi gør. Vi ved ikke, om vi skal tage hjem og så gøre det, eller... Vi har faktisk købt sådan nogle armbånd, kan vi vise dit. Sådan nogle muslingerarmbånd. Jeg har taget det. Og jeg har et fod her på anklen. Der kommer nogle mennesker bag mig. Ja, nu finder vi ud af, hvad vi gør. Fordi vi skal have redigeret den her blog, både min og hendes. Men det finder vi ud af. Tak, nu er du færdig. Hvad er det derfor? Hvad gør man ikke for at få en pæn ting? Nu går vi tilbage, og så redigerer vi den her vlog. Hvad snakker du med? Who are you talking with? Nå, hun laver vlog.